Barn! Jamen, det er jo Erling. Hej, barn! Hej, Erling. Kylling er vist ikke kommet endnu. Han kommer nok. Det er denne her vej, Erling. Nu er vi der snart. Kom, Erling, det er den her vej. K, F, C, det her. Vildt. Hej, velkommen til Kentucky Fried Chicken. Hvad skulle der være? Hej, har I set en kylling? Død eller levende? Levende. Ja, i går. Klokken var lige ved at være 22 om aftenen. Pludselig kom der en stor kylling ind. Jeg tog mit gevær frem og skød den. Men vil I være søde at lade være med at fortælle til min chef, at jeg har våben med på arbejde? Jeg tilberedte kyllingen, og kødet er godt. Hvad? I har dræbt vores ven. Var det jeres ven? I svin. Au for helvede da. Erling, tag ham den anden. Oh shit. Au for satan. Au for helvede. Au. Au for satan. Et slagsmål. Au for fanden i helvede. Au for fanden. Au for helvede mit øje. Hvad var det? Det var en kyllingepukket. Det smagte godt. Den sindssyge and stoppede mit hund i toiletkummen. Det var sejt. Hey, hvad nu hvis I får lov til at spise gratis her i et helt år? Kan I så ikke tilgive os? Okay. Ja, okay. Hvad kunne I så godt tænke jer? Kyllingepukket. Det samme. Hvad? Satan er det her for et sted? Shit, en bjørn med en klo. Giv ham lige hvad han vil have. Hvad vil du have? Jeg vil have pomfritter. Jeg sætter mig over ved den gule bamse og den fede and. De ser flinke ud. Hej. Hej. Hej.